in for the walking carpet. Og den kunne, ja, altså for fanden. Det er ligesom James Bond. Eksperimenterer for helvede. Nu så jeg lige, at Jussi Adler Olsen lige eller udkommer. Eller i går tror jeg faktisk. I den uge her, der eller i sidste uge, lige snart tit. I går, muligvis sidste, det var mandag. Det var en dag, vi ikke ved. Det var onsdag. Ja, yes. Onsdags, eller tirsdags, eller mandag. Inden for nærmeste fremtid. Nej, what? Inden for nærmeste fortid. Måske. Måske. Wow. Der er udkommet Jussi Adler Olsens 8. afdeling Q-bog. Da jeg læste overskriften, var jeg sådan, okay, han er kørt hele sport. Mm. Og den bog, altså, han skal prøve noget andet, kan man sige. Afdeling Q in space. Men det kunne jeg godt tænke mig at se. Assad, Assad, byg dem! Wow. Ja. Men jeg kunne godt tænke mig at se... Der kørte det her spørg. Ja, det kørte det virkelig. Tobias, det gjorde det her 32 minutter inden. Ja. Tobias Lindholm, lave en afdeling Q-film. Ja, fordi de næste afdeling Q-film, please guard, cross my heart, slag under bordet, whatever. Slag under bordet, what? Stop dawdling and take down that walker.